Lad os så faktisk smelter det med hatten her. I dag vil jeg lave en challenge med verdens stærkeste hot sauce. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan drikke det uden at tage noget drik bagefter. Så jeg kan se, hvor lang tid jeg kan klare det uden. Jeg håber det er det. Wow. Wow, guys. Okay. Jeg håber til at kaste op. Kan jeg bare mærke. Så tak fordi I så med, og husk at kommentere, like, subscribe, hvis I gerne vil se mere. Det var farvel for Melody med hatten her. Fuck det.